Så blev det den 3. december i dag, og julemanden begav sig nu fra Roskilde til København, og heldigvis så har han jo sit eget transportmiddel. Så han parkerede sin julekane inde på Rådhuspladsen i København. På Rådhuspladsen der gik han hen til en pølsevogn, hvor han selvfølgelig fik sig en rød knækker. Og hen på en af bænkene så han så en due. Og han kiggede hen på duen og tænkte, gav vide om det ikke er den meget berømte due, Københavnerduen Helge. Han kiggede på duen, og duen kiggede også på ham, for det var ikke hver dag, han lige så julemanden gå rundt på Rådhuspladsen. Han fløj hen til julemanden, og julemanden spurgte, at det er dig, der er Københavnerduen Helge, og det kunne Helge svare ja på. Københavnerduen Helge var lidt af en legende i København, blandt andet fordi han var blevet gift med den sorte stork Nubinella, som boede lige inde i Tivoli. Helge sagde til julemanden, om han dog ikke ville tage en tur med ham i Zoologisk Have. Så julemanden kunne få set rensdyrene og isbjørnen. Og eventuelt også nogle dyr, han ikke var vant til at se. Det sagde julemanden, at det kunne han da rigtig godt tænke sig. Og han vidste også, at der i Zoologisk Have her i december måned, der var en særlig service, hvor man kunne parkere sine rensdyr, og så ville blive taget rigtig godt imod dem. Københavnerduen Helge og julemanden kom ind til Zoologisk Have og har duftet simpelthen så dejligt af jul. Der duftede af gran, der duftede af kanelsmåkager, og der duftede af den her behagelige duft af æbleskiver. Københavnerduen Helge sagde, julemand, der er noget, jeg har lyst til at vise dig, og det er noget, du helt sikkert kun har set på filmen. De gik begge to ned i en afdeling og kiggede på et dyr, og helt rigtigt, julemanden han var meget overrasket. Der stod et dyr, han kun havde hørt om og set på diverse fotos. Fra en verdensdel, hvor julemanden aldrig kom. Kan du gætte, hvilket dyr det var? Det vil julemanden rigtig gerne have din hjælp til.